Detlef Trent 7877-2 er en 8,3 meter stor autocamper med alkove, hvilket betyder, at der er god soveplads til op til 6 personer. Bagerst i autocamperen er der sovekabine med stor dobbeltseng samt separat toilet- og brusekabine. Døren til toilettet kan også bruges til at separere den bagerste soveafdeling fra resten af autocamperen. I midten er der køkken med 3 gasblus, stort kølefryseskab samt ovn, så have alt, hvad du har brug for. Foran køkkenet finder du en stor sædegruppe med 6 sædepladser, hvor bordet kan slås ned og omdannes til soveplads til f.eks. 2 børn. Den store sædegruppe har sikkerhedsseler til 4 personer. Over førerkabinen er alkoven med dobbeltseng, der kan sænkes ned. Under den bagerste dobbeltseng er der stor garage med god plads til f.eks. cykler og campingmøbler. Derudover er der god skabsplads i autocamperen, der har en samlet tilladt totalvægt på 5.400 kg. Heraf kan 1.730 kg, det der kaldes for nyttelast, bruges til bagage, så du kan sagtens have alt det med, du og familien skal bruge på ferien. Autocamperen har GFK-tag, der beskytter mod haglskader, og derudover indrettet med dobbeltbund og Truma Kombi 6 varmeanlæg, der betyder, at du kan bruge autocamperen på alle 4 årstider. Detlef Trent 7877-2 er oplagt til parret, der af og til vil invitere børn og børnebørn med på ferie.